På Friday-vesten er jeg nu klar til at samle op til en halsudskæring. Vi har i det her tilfælde valgt at lukke maskerne af, men på opskriften står der, at man kan sætte dem på en maskeholder, så begge dele kan lade sig gøre. Det vi gør her, det er, at man sætter sit garn til alle tre farver, som vi nu har brugt. Sådan. Og så starter man op ved skuldersømmen her, hvor vi har syet den sammen, og stikker ind her. Sådan. Så er de alle tre med. Og så gør det, at jeg lige tager den næste maske igen. Sådan. Vi kan godt drille lidt. Sådan. Så er de der. Så holder jeg lige en pause et øjeblik for at låse dem her. Og jeg binder bare lige sådan en lille hurtig knude. Men så løsner den sig ikke inden en lille dobbeltknude. Sådan. Og det jeg gør, det er, at jeg har inddelt fra starten, så har jeg sagt, at det her det er midt for. Jeg skal samle 72 masker op, så siger jeg, jamen halvdelen af det, det giver 36, og halvdelen igen, det giver 18. Det vil sige, at jeg skal samle 18 masker op her, 18 masker op her, og resten om på den anden side. Jeg går ind i masken her, og ind i masken her. Det jeg gør, det er, at jeg går under, sådan, så der ligesom ligger sådan en dobbelt lænke på her. Jeg går ikke ind i de yderste masker, men går ligesom ind under, sådan, så jeg har noget hold i. Vi kan lige prøve at se det på vrangesiden lige nu. Det er sådan ligesom en kæde af masker her på bagsiden. Og jeg fortsætter. Så kan du godt komme til nogle masker, som er meget lange, og så kan man faktisk godt ende med at få et stort hul. Så man skal vurdere, om det her, når jeg nu strikker, om det kunne ende med at blive til et stort hul, eller om det stadigvæk er tæt nok. Hvis man når til en maske med stort hul, det kan være, at vi når hernede, ikke? Så vil jeg lige vise jer, hvordan man så gør. Man tager sådan her, og så nu når jeg faktisk til en, der godt, hvis jeg sådan, så kunne det godt blive til et stort hul, hvis jeg nu tog den her for eksempel. Så vil jeg tage det andet, der lå lige ved siden af. Så på den måde, så lukker jeg faktisk det her hul. Og jeg fortsætter ind her. Sådan. Og det fortsætter jeg bare med. Det er nøjagtigt, det er den måde, jeg gør det på her. Sådan fortsætter jeg med hele vejen rundt. Og så rykker jeg med strikken. Så er jeg klar til at strikke rundt. Nu har jeg samlet masker op på min Friday-vest til min halsudskæring. Og der er 72 masker. Det er vigtigt, at det er et lige antal masker. Fordi så passer det med, at man strikker en ret og en vrang. Har man et ulige antal masker, så får man to ens masker ved siden af hinanden, f.eks. to ret eller to vrang. Så det ser pænt ud. Så jeg laver en ret og en vrang. Og en ret og en vrang. Man må gerne sætte en maskemarkør, hvis man synes, det er svært lige at se, hvad for en maske det er den første maske, man strikker, når man kommer rundt. Man må gerne sætte en maskemarkør lige her, så man kan se omgangens start. Det er man velkommen til. Det fungerer rigtig fint. Og så gør vi sådan her. Og så strikker jeg hele vejen rundt.